Vi har arbejdet med krigskampagnen og Branders tekst, som er 2 kilder fra Irakkrigen, hvor vi har været inde og kigge på ligheder, og vi har prøvet at finde budskabet. Så vi prøver at lave en tidslinje, som viser for eksempel, at George W. Bush bliver valgt som præsident i USA i januar 2001, og allerede i 2002 begynder USA at blive fast besluttet på at gå i krig mod Irak. Jeg synes, det er meget hurtigt at gå fra præsident i 2001 til krig i 2002. I november 2002 begynder Danmark at snakke med USA om et eventuelt bidrag til en krig mod Irak. I november 2002 gennemfører FN resolutionen 1441. I 2003 marts holder George W. Bush en tale om, hvor han giver Saddam Hussein 48 timer til at forlade Irak, hvis han ønsker at undgå krig. Og dagen efter den 20. marts bliver Irak invaderet, og styret bliver nedkæmpet. Kun få allierede deltog i angrebet, blandt andet USA, Storbritannien og Danmark. Dagen efter dette angreb bliver Danmarks krigsdeltagelse vedtaget formelt. Så har vi en kausalmodel for Branders tekst, hvor vi ser fra 2001 i januar bliver George Bush præsident, og det er der hans periode starter. Og så ser vi i 2002 i sensommeren er USA rimelig fastslået på at vil gå ind i Irak, hvor man senere hen i 2002 i november vil USA ind og fjerne Saddam Hussein, og USA har en mistanke om, at Irak er i gang med at fremstille masseødelæggelsesvåben. Og alt dette fører til Irakkrigen. Så vi prøver at kigge på nogle af de fælles tendenser, og vi har gået ned i 2 forskellige tendenser, som begge to er negative. For eksempel så siger både Branders tekst og krigskampagnen, at krigen var fyldt med løgne, skurke og falske grundlag. De viser det bare på 2 forskellige måder, hvor Brander kort skriver om, at krigen var på falsk grundlag, og krigskampagnen går meget ind i det her med de falske grundlag og løgn, og at befolkningen blev snydt, altså at det bare var en propagandakrig. Og de viser det for eksempel med Lawrence Wilkerson, som sagde, at beviserne var illusoristiske, og han følte sig skyldig at indrømme, at det hele var det pure opspind. Og han var rigtig tæt på George Bush, og han var virkelig tæt på krigen i det hele taget. Teksten mener også, at den danske krig har snydt befolkningen om Folketinget. Der står blandt andet, at regeringens forslag undlod behændigt direkte at henvise til Iraks besiddelse af masseødelæggelsesvåben, en henvisning, der ellers havde været central i regeringens forsøg på at overbevise befolkningen. Hvorimod filmen også mener, at den danske regering har snydt befolkningen. Der fortælles blandt andet om Per Stig Møller holder tale til mødet og undlader at fortælle afsnittet om atomvåben i Irak. FN's inspektioner viser, at der ikke er nogen atomvåben. Stig Møller holder oplysninger tilbage. 5 minutter senere holder Fogh tale, hvor han står og siger, at der er en farlig trussel for Saddam Hussein. Han vil snart råde over en masse masseødelæggelsesvåben. Vi har skulle finde nogle sammenligninger i de 2 kilder, og nogle af de ligheder, vi har fundet, er, at begge kilder er rimelig enige om, at grundlaget for Irakkrigen var helt forkert, og at man beskriver selve hele forløbet på samme måde for krigen. Og begge tekster vil farves i lidt forskellige grader, og nogle af de forskelle, vi har fundet, er, at krigskampagnen er langt mere subjektiv end Branders tekst, i og med, at de ligesom fremstiller England, USA og Danmark som skurke, og at der ligesom er flere personer indblandet i filmen, hvor derimod at Branders tekst er kun omhandlet én person. Og den primære forskel på de 2 kilder er, at den ene er en film, og det andet er undervisningstekst. Vi mener bestemt, at begge teksterne er subjektive, dog er krigskampagnen i vores holdning lidt mere subjektiv end Branders tekst er. Da Branders tekst er fra en gymnasielærebog, burde den heller ikke være specielt objektiv, da den ikke skal farves i lige så stor grad, som den skal oplyses. Det er meget normalt, at en gymnasielærebog viser hele forløbet mere objektivt. Krigskampagnen er mere misvisende, end den er retvisende, fordi de kun viser filmen fra den ene side af sagen. Filmen Krigskampagne spiller på det visuelle, på den gode klipning og de kendte politikere i deres fine jakkesæt. Alt dette får filmen til at virke langt mere troværdig. Det vil vi kalde brug af såkaldte bissekneb. Begge tekster er fint egnet til undervisningsbrug, da de er gode at sætte op mod hinanden.